Jeg er lige glad, om I får pressen. Op og stå. Og så skal I lige komme op her, og så skal I lige stoppe sammen med mig her. Godt nok. Så har vi lige en pressefotograf, der lige skal tage et billede. Værsgo. Sådan. Det var fint. Godt. Kom herover. Så fik man også set mig danse på landsdækkende tv. Hvor kæft, hvor ser du godt ud. Jeg er også fra Hvor kæft, du ser godt ud. Du ser godt ud hele aften. Sådan ser de alle sammen ud, der hvor man kan komme hen. Ja, alle ser godt ud. Nå. Det er meget simpelt, det vi gør nu. Det er den klassiske ting. Vi skal finde ud af, hvilket par her i studiet, der har en chance for at komme afsted til Mauritius eller Majbo. Og det gør vi, ja. Og det gør vi af en eller anden mærkelig årsag ved at springe en bombe ned under jer. Jeg ved ikke, om det er fordi så... Men det gjorde man dengang, og det har vi holdt ved. Så er I klar på det? Godt nok. 5, 4... I morgen kommer der en artikel i Ekstrabladet om Anne-Grethe Bjarup Riis nye film, der handler om en eller anden hest. Det, du skal gætte, det er... Hvad for en overskrift bruger Ekstrabladet? Bruger de 1. I mål med en gammel traver. 2. Riis rider mod ny succes. Eller 3. Riis nye hestestjerner. 4. Så i morgen bringer Ekstrabladet en artikel om Anne-Grethe Bjarup Riis nye film, der handler om en hest. Er det 1. I mål med en gammel traver. 2. Riis rider mod ny succes. Eller 3. Riis nye hestestjerner. Min sponsor kigger med, så jeg må hellere lade være. De er på forsiden af eb.dk.